Ja, der er det her enzym, der er blevet identificeret, og nu skal vi så opformere det sådan, at den gensekvens, der koder for det her enzym, den skal indsplice i nogle gærceller, så vi kan putte det i noget vaskemiddel, så det kan få noget rent tøj. Så vi skal starte med lige at stille det, og for at det her gen det kan blive aktiveret, så skal vi have en promoter, sådan at der kan blive, at det her DNA det kan blive omdannet til noget messenger RNA. Dernæst så skal man have et ribosom binding site, som hjælper med at oversætte det her messenger RNA i cellen til det ønskede, til det protein vi gerne vil have, altså det her enzym. Så skal vi have vores startkoden, som markerer hvor det er transkriptionen ligesom skal starte, og så skal vi så selvfølgelig have vores lipase vaskeenzym, som vi gerne vil have, at det er det der ligesom, det er det DNA vi godt vil have ind i den her celle. Og så skal vi have et stopkodon, som vi får den stoppet den gensekvens, og en ADH terminator, som ligesom bestemmer hvornår hele det her halløj det skal stoppe. Bestil. Så går der 24 timer. Så er vores DNA kommet, og vi kan gå i gang med vores forsøg. Så vi skal over til arbejdsbordet. Her har vi så vores DNA og nogle gærceller heroppe, og de skal så ind i det her elektroporator. Så vi opsamler nogle gærceller og sætter ind i det der. Bum, tilsat. Husk at tage ny pipettespidse. DNA. Og ned i apparatet her, eller reagensglasset så. Start. Og det man så ser her, det er gærceller, og det DNA vi så tilsat, der kom det elektrochok, og DNA'et ryger ind i gærcellen. Og så begynder det så transkription af selve det DNA nu. Og der kommer noget messenger RNA ud her. Der ser man så transkriptionen af den ene side af DNA'et. Og der var så et stop. Så har vi ligesom vores gensekvens. Og der kommer så et ribosom, som ligesom oversætter de her 3 nukleotider til nogle proteiner, som så der kommer sådan en protein ud her. Så vi har vores enzym. Bum. Yes. Så skal vi have vores gærceller, gensplejsede gærceller her op på den her petriskål, og vi skal have tilsat noget antibiotika, og det bliver lige udpenslet. Og se så hvordan antibiotikaet dræber de gærceller, som ikke indeholder den her DNA-sekvens, som jo også har det gen, der koder for resistens over for den her type antibiotika. Så har vi så det her opformerede celler, som ligesom har det her enzym. Det bliver tilsat til den skal i varmeskab, så vi kan få nogle flere af de her celler. Så der kommer det nogle 24 timer igen. Bum. Og nu kan vi så samle de her celler op og putte i reagensglasset. Så skal reagensglasset også i varmeskab.
Og ja, gærcellerne med det her vaskeenzym, de skal nu over i den her fermentator, så vi kan få mest mulig vaskeenzym i de her celler her. Og det kommer ind i den her ting her, og så skal vi så indstille temperatur og pH-værdi, og der har vi så fundet ud af, at hvis vi indstiller temperaturen til omkring 30,5 og pH 5, så får vi mest muligt produkt, som ligger omkring 9. Bum, på 22 timer og 12 minutter, så har vi, så er det vores produkt her. Så starter vi den her maskine, kromatografiudstyr, og vi får vores oprensede produkt ud i den der flaske. Så har vi så vores enzym her i, vaskepulver eller vaskeenzym, som vi opsamler og putter over i de her reagensglas, sådan at der nu er enzym i her i forskellige opløsninger, sådan at vi kan tjekke, hvor meget det ligesom skal til for at det her vaskehalløj det fungerer, eller hvor lidt der skal til for at den her t-shirt den kan blive ren. Først så prøver vi lige at tjekke, hvor mange gange eller hvor ren den kan blive ved bare almindelig vaskepulver ved 20 grader for eksempel. Og det er jo ikke specielt meget. Den ligger stadig på 4-5 stykker, så vi giver den lige en tur til. Det ser ikke ud til, at den bliver meget mere ren af det. Så vi gør det lidt beskidt igen. Og så tilføjer vi det her 1-til-1 enzym. Bum. Og vasker. Og der bliver den altså noget mere ren. Kan man se, den ligger omkring 1-2 i det der farveark nu. Kan da godt lige give den en gang til at se, om det hjælper. Det hjælper ikke specielt meget. Men der ligger den omkring 1-2. Og hvis man skal opnå det resultat uden at bruge noget enzym, så skal man helt op og vaske på omkring 90 grader. Hvis man prøver at vaske her, så kan man se, at så er det faktisk næsten væk. Men det er jo også rigtig miljøskadeligt, så derfor så er det jo ikke så godt, at man vasker ved så høj temperatur. Vi skal prøve at se, om vi kan få den så ren som muligt ved at bruge nogle af de enzymer. Så vi prøver at vaske ved 30 grader og tilsætter det her enzym. Og der bliver den også rimelig ren. Jeg kan lige prøve at give den en gang til her. Og så er den vist ved at være så ren, som den næsten kan blive. Vi kan da prøve at se, om den kan bruge lidt mindre af det her opløsning, måske 1-30 ved 30 grader. Så kan det så være, at den skal have lige vaskes en gang mere. Der bliver den sådan lidt ren, det gør nok ikke så meget. Men i forhold til hvis man ikke putter noget i, så bliver den ikke specielt meget mere ren med det her. Der bliver den i hvert fald meget ren med det her 1-10 opløsning.
set i forhold til, hvis man nu ikke putter noget enzym i, så bliver den noget mere ren, da man så puttede enzym i, selvom det så var kun 1-10 i stedet for 1-1. Så det er i hvert fald helt tydeligt, at det har en funktion det her, og at man kan ved at tilsætte enzym kan skrue rigtig meget ned for temperaturen, og derved også så skåne miljøet ved at bruge mindre varmt vand. Yep.